Nana, det er Christian. Simon, hvem fanden tror du, at du er? Havde jeg ikke sagt, at du skulle kontakte mig? Det ved jeg godt, men det er Christian, fordi... jeg er kommet videre med mit liv. Måske er det på tide, du gør det samme. Prøv at høre, Nana, det er vigtigt det her. Du bliver nødt til at, du bliver nødt til at se det. Hvad er det, var så? Kig. Christian, hvad er der? Hvad sker Bare der? kom for helvede. Prøv at bare sæt dig. Sæt dig nu bare og Christian, kig. nu fortæller du mig eddermame, hvad der foregår. Kig. Jeg har også en. Skal vi gå hjem? Jeg er træt, altså. Ej, for en sidste leg. Kun en. Men hvad skal vi lege? Lad os lade gømmeleg. Christian, du taler. Ej, jeg tager sidst. Sødt jo. Tag det til jo. Jeg gider ikke mere. Det er ikke sjovt. Ej, hvor er du dårlig. Det er ikke sjovt. Det giver ikke lyd. Skal vi ikke bare lade være? Jo, jeg er alligevel også ved at være ret sulten. Hvor er Amalie? Amalie! Hvor er du, pige? Har du stadigvæk dit billede? Hvad skal vi gøre? Vi kan da ikke gøre noget. Vi kan da heller ikke bare lade være. Prøv at tænke, hvis han stadigvæk er derude. Hvorfor sender han sådan noget nu? Tror du, det er nok til at få ham dømt? Vi tager ud til ham. Ved du, hvor han bor henne? Jeg har holdt lidt øje med ham. Jeg skulle bare se, om han ville gøre noget dumt. Men jeg havde bare ikke... Jeg havde ikke regnet med, at han ville gøre det på den her. Kom. Nej, vi bliver nødt til at optage samtalen. Er det ikke lidt voldsomt? Det, der er voldsomt, det er, at han er sluppet afsted med det, han gjorde dengang, og nu griner han os op i hovedet ved at sende det her. Jeg ved det ham. Vi skal dreje herop. Men altså, nu ved vi jo ikke engang, om han er hjemme. Det er herovre. Ja. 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 Christian, vær nu ikke for hård. Vi ved jo ikke, om det er ham. Hvad laver I her? Hvor er det her, du gemmer hende, hva'? Amalie! Prøv at høre, hvorfor fuck skulle du sende det her nu? Det skulle lige tvære i hovedet på os, at du ikke er blevet dømt. Prøv altså, hvorfor kommer jeg så mange år efter? Jeg har ikke rørt så meget som et hår på Amalie. Nej, du har heller aldrig nogensinde rørt ved nogle af de andre børn. Var det ikke sådan, det var? Prøv at jeg har ikke rørt de børn, der jeg har fundet mig selv i religionen. Jeg har hentet mig fuldstændig. Prøv at I skal altså ikke komme her mere. Hvis I kommer her igen, så ringer jeg til politiet, så nu forsvinder jeg altså. Christian, vi går nu. Du slipper ikke fucking afsted med det her, mand. Christian, Christian, kom nu ind i bilen, så kører vi hjem. Ikke? Der er ikke mere, vi kan gøre nu. Hey! Hey Christian, nu slapper du lige af. Tag en dyb indånding, Jamen, okay? jeg kan ikke...
Jeg kan ikke overskue det mere. Prøv at høre, jeg tænker på hende hver dag. Tænk hvis hun stadigvæk er i live. Nu synes jeg bare, vi skal køre hjem, og så skal vi tage en kop kaffe, og så må vi clear tankerne. Og... For helvede. Lad mig gøre det. Christian, hvad laver du? Hey, hvad står der? Jeg kan ikke klare det mere, men vi finder aldrig ud af det. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Det giver jo ikke nogen mening. 4. Skal du have mælk i din? Christian, lad nu være. Der er ikke mere, vi kan gøre. Ikke mere, vi kan gøre. Vi må have overset et eller andet. Ellers så bliver vi nødt til at tage tilbage. Tilbage? Du hørte sgu da godt selv, at han sagde, at hvis vi kom tilbage, så ville han ringe til politiet. Ikke der. Tilbage til, hvor han forsvandt. Hvilket minut skulle det nu gøre? Altså, desuden så er det altså svært at være sent nu. Sent? Prøv, vi kan ikke stoppe nu. Vi er så tæt på. Christian, lad nu være. Det kan jeg ikke. Og det er fucking det, der driver mig til vanvid. At jeg bliver psykopat af ikke at vide, hvad der overhovedet er sket med. Så vent til i morgen. Det er nu. Prøv at høre, vi er. Det der brev og den der pakke må betyde et eller andet. Giv mig nøglerne, og så tager jeg selv derhen. Okay, fint, så tager jeg også med, men klokken er mange, så det bliver ikke særlig længe. Christian, jeg får kuldegysninger at være her. Hvad er det overhovedet, vi leder efter? Det her er jo dumt. Der må have været et eller andet, politiet har overset. Okay, så du går til venstre, og jeg går til højre, og så ser vi, om vi finder noget. Ja. Ha ha ha.